Dette udstillingshus på Solbuen 77 ligger få minutters kørsel fra Hillerød centrum i et spændende boligområde omkranset af store grønne arealer. Boligen er opført som et forskudt længehus på 180 kvadratmeter med overdækket terrasse og tilhørende fritliggende carport. Huset byder på mange spændende detaljer og et helt unikt lysindfald gennem ekstra høje glaspartier. Den forskudte og åbne planløsning sikrer, at de centrale fællesrum, køkken, alrum og stue bliver lyst igennem fra begge sider og giver samtidig mulighed for at nyde solen fra flere terrasser og lækroge rundt om huset. Boligen indeholder desuden soveværelse med eget badeværelse, tre værelser, ekstra badeværelse, bryggers, depot, teknikrum og entré. Huset er opført i kvalitetsmaterialer hele vejen igennem og afleveres med gardiner, have og fliseanlæg.